hører sgu godt. Bamse. Bamse er en bank, mand. Bamse, vi har lige råd penge. Og se, hvor mange der er. Hey. Nød. Og chance, de kommer. Kør. Oh my god. Jeg træder. Sømmet i bund. Okay. Åh, nej. Prøv se, hvor mange penge vi har. Det er så dejligt. Ja, mand. Åh, oh, shit. De hælder ikke på os. De hælder ikke på os, mand. For fanden, jyt, mand. Hvad sker der? Hvor er min pomfrit? Pomfrit, jyt. Vi kører til McDonald's, hva? Han er en god bil. Jeg tror, vi vinder. Kør. Han vil nok have mit vodka. Kør. Nej, han vil have vores penge. Jeg bremser. Jeg tror, vi slår børn. Hvad skal vi penge til? Bremser, så vil vi lige snakke om grøn. Jeg bremser. Hallo, vi kører til vores...